Værsgo. Tak skal du have. Tak. Værsgo. Ja, tak skal du have, Arne. Tak for det. Så værsgo. Tak skal du have. Værsgo, Mads. Tak for det. Mange god. Tak. Tak for værsgo. Det. Tak for det, Jon. Den er her. Tak. Du er min ekstra mor. Værsgo. Overræk stafetten til dig. Kæt. Tak skal du have. Selv tak. Velkommen til TV Møns stafetten. Den har bevæget sig op ad Storegade, nede fra Møns Bank, fra Kate Højer og ned til Stig. Og hvorfor er det, at du vil give stafetten videre til Stig? Jamen, det vil jeg dels, fordi jeg har kendt Stig gennem rigtig mange år. Jeg i handelsstandsforeningen med ham, hvor han jo i sin tid brillerede som Egon Olsen. Og så har Stig jo meget ennyttigt været med i handelsstandsforeningen alle årene, som meget aktiv. Tak til personen. Derudover så er det jo en meget god ven, som vi også har gået til dans sammen mange år. Og har I brug for musik? Kunne vi ikke lige få en sving om? Jeg tror lige, vi holder os lidt tilbage med. Okay. Og vi skal da så også, være på ferie sammen, både på skiferie og sommerferie. Og vi tager til Mallorca på lørdag. Sammen. Ja. Med vores respektive ægtefæller. Så der er mange gode grunde til at give Stig. Jeg kan se, at du har også dekoreret stafetten. Ja, det har jeg. Jeg har dekoreret den med en kuglepen på Møns Bank. Og det er jo mit arbejdsredskab. Det var det i hvert fald de første 10 år af min virke i Møns Bank. I dag bruger man jo mere computeren, men den var lige lidt svær at sætte på. Ja. Den er ikke så slidt, den her. Vi havde da sat pris på et par tusind kronesedler i stedet. Nu arbejder jeg jo ikke med kontanter, så... Okay. Nå, men der er mange grunde til, at du giver stafetten til Stig. Ja, jeg takker. Værsgo, Stig. Jo, tak. Så må jeg leve op til den. Ja. Og få lov til at give det videre på et tidspunkt. Ja. Stig E. Grejsgaard Larsen, bedre kendt som bare Stig. Mm. Og i folkemunde, eller i folkets bevidsthed, så far du også rundt. Men vi har fået lov at have en halv time med dig her, hvor du sidder ned. Ja. Ja. Kate sagde, at du har været i Handelsstandsforeningen i mange år. Skal vi starte der? Hvornår startede du godt der? Eller skal vi starte fra... Jeg skulle have... da jeg blev skiftet plæge på mig. Nej. Det kan vi godt. Lad os bare starte. Nej. Hvis vi starter fra starten af, hvor jeg var. Jeg er barnefødt på den anden side af broen. Jeg er barnefødt op ved det, jeg nu er militært område. Mm-hmm. Op ved det, der hedder Røsthofte, og det hedder sådan så Røsthofte Skov. Der har jeg trådt min barnben. På en gård? Nej, det var et sted dengang. Mm-hmm. Det var på sådan et lille husmandssted, hvor jeg tror, vi havde 7-12 land. Og jeg gik i skole i Tolstrup. Tolstrup, det var en skole, hvor man gik hver dag. Okay. Den er længe lukket. Det er mange år siden. Ja. Men det var det. Fra starten af, da jeg gik i skole, gik vi jo hver dag, og vi gik også om lørdagen. Mm-hmm. Så vi tror, vi var første, anden, tredje klasse, der gik sammen. Og var det sådan noget med at træske i udtrådte træsko i flere kilometer igennem? Nej, det var det. Sådan var det dog ikke. Men altså, som sagt, det var hver anden dag, og det gjorde vi de første, jeg tror, 3 år af min skoletid. Hvad så de dage, hvor du ikke var i skole? Hvad lavede du så? Jamen, vi boede op ad en skov, og nu når man snakker, i dag snakker man meget ramsløg. Mm-hmm. Ramsløg er jo en plante eller en løg, som voksede meget i skoven. Mm-hmm. Og jeg kan huske som barn, at når jeg kom ned i skoven, så stank der. Jeg kan næsten sige stank der af ramsløg. Der var mange. Altså, der var rigtig mange. Rigtig mange. Og det er på det her årstid, de kommer, ikke? Ja, altså april, maj. Ja. Mm. Og nu i dag, så er det blevet en plante, som man bruger til alt snart, ikke? Mm. Men dengang, der var det dem. Og jeg kan også huske, når vi så skulle igennem skoven, det gjorde jeg jo også i den her skov. Altså, og når hvis det var mørkt, så når man som en lille knægt, så forestiller man sig alt muligt. Og jo stærkere mere man forestiller sig, jo stærkere kørte man på den skide cykel gennem den her skov for at komme hjem. Man havde jo fået læst rødhætter ude, men ikke? Ja. Men det, altså, det står så meget.
For jeg gik jo til gymnastik, og jeg gik til dans og sådan der, som knæk. Ja. Så du skulle ud på din cykel? Jeg skulle ud på min cykel, ja. Og hvor langt havde du så hen til? Nej, men jeg gik til gymnastik på Toltrup for samlingshus, kan jeg huske. Og der var vel 3 kilometer. Og jeg gik til dans i Oslo. Der cyklede jeg også igennem skoven. Det var det sådan en anden skov, jeg cyklede igennem. Ja. Og havde brødre, søskende? Ja, jeg havde en, en lille søster, og så har jeg en lillebror. Mm-hmm. Men altså, hvad hedder det? Jeg er født i, som sagt, i 51. Min søster er født i 56. Og min lillebror i 63. Så der er sådan lidt hop imellem også. Altså. Mm. Men hvad hedder det? Men så du var den ældste? Jeg var den ældste. Ja. Ja. Og så kan jeg huske, at så gik jeg jo til Øster Esborg skole. Det gjorde jeg med, da det åbnede i Øster Esborg skole i tidernes morgen. Og som sagt, det var helt ny, og vi alle sammen jo kom i de der bitte små skoler. Så min far og min mor og morfar, de havde også, de boede i Storby og havde en gård. Der. Så når jeg var færdig i Øster Esborg skole, så cyklede jeg ud til min morfar og mormor. Og der var altid liv, for dengang var der liv på gården. Jo. Der var jo altid 2-3 stykker, der var der, ikke, når man skulle lave et eller andet. Ikke? Og der fik vi varm mad til middag. Yeah. Og så når vi så om aftenen, så skulle jeg lige ringe hjem og spørge, hvad vi skulle have til mad til aftenen for, eller jeg skulle blive at spise. Så allerede dengang var du, og der var noget med mad og ja, der var lidt med mad. Jeg godt kunne, ligesom hvis jeg skulle have tjek på, hvad vi skulle have så om aftenen, eller jeg skulle blive. Ja. Hvad var din livret? Jeg tror faktisk dengang, der tror jeg, at du var hakkebøf. Mm. Ja. Dengang var det jo ikke så almindeligt for hakkebøf, det fik man jo kun om søndagen, ikke? Røde pølser, det var heller ikke noget, man fik sådan altid. Det var også en, det var altid det, vi skulle have til fødselsdag. Havde du en drøm om dengang at blive slagter? Nej. Det har jeg faktisk aldrig drømt om. Jeg har aldrig drømt om at skulle være slagter. Den uddannelse, jeg har taget, jeg er kokkeuddannelse. Da vi så i 8. klasse, der skulle vi jo ud og, hvad hedder det, praktik. Mm-hmm. Og jeg ville så i praktik som kok, og jeg kom på Klostergården i Rønnede. Der var jeg oppe i praktik, og så kom de faktisk og spurgte, om jeg havde lyst til at kunne gå i lære. Mm-hmm. Og så sagde jeg, at det ville jeg godt. Så jeg gik faktisk ud af 8. klasse og gik i lære. Som kok? Som kok. Den der interesse for kokkefaget, var det hjemme hos mor, gryderne? Ja. Yeah. Det lå alt. Det har altid ligget i kortet. Jeg kan huske, at min kommission, der fik jeg jo altså de her sangskjuler, man fik. Og der var en, det var en kokkehue. Mm-hmm. Det, ja. Jo, jeg var nok meget interesseret i, hvad vi skulle have at spise. Og jeg kunne også godt stå og lave mad. Så du kom i kokkelæret. Du er slet ikke slagter? Nej, faktisk ikke. Men hedder slagter Stig. Ja, hvad hedder det? Jeg var jo kokkelærer. Det var man dengang, var man 4 år lærer. Så var jeg jo lige, altså jeg var jo ikke så gammel, for jeg mener ikke meget. Jeg var de der 18-19 år, 19, da jeg så var færdig som kokkeuddannet. Og så dengang blev man så indkaldt til soldat. Og så var jeg den også dengang var vi jo så, der var vi jo et år som soldat. Mm-hmm. Og så jeg blev gardehusar og var i Næstved. På hest lige, eller hvad? Nej, det var ikke. Nej. Jeg var kanonfød. jeg var i panserdivisionen. Jeg var delingstalsmand blandt andet. Jeg var så også i radiomanden. Så jeg havde det job at rende med radio bagved, og så lige hælende på løjtnanten. Så der kunne du ikke komme til at lave mad? Ja, det passer jo ikke. Det gjorde vi jo. Fordi når vi så skulle på øvelse, så kom de hen til mig, så jeg altså have mad med. Og så var jeg kaldte de mig jamsekogeren, fordi at vi kunne altid finde ud af at lave et eller andet, for vi var jo i de her pansrede mandskabsformer. Og der er oliefyr i sådan en pansrede mandskabsform. Så der kunne vi godt få stjæle noget varme fra det her oliefyr, så vi kunne godt, vi kunne deres bare spejlæg. Så når vi skulle på øvelser om, om natten eller sådan en uges øvelse eller 3-4 dage, jamen så var jeg ude og købe ind med æg og skinke og hvad vi ellers skulle have. Og vi,
Så det var et godt sted at være i den der palisade maskesvogn, som vi var i. Det har været godt at være sammen med dig der. Ja, det var godt. Ja. Så da soldatertiden var over. Så kom jeg faktisk til København, hvor jeg var i et firma, hvor vi leverede mad ude i huset. Det var jeg vel sådan til 3/4 år. Og men der var det for mig, det var jamseri. Altså når vi lavede mad til 600 mennesker, det kunne jeg altså ikke altid lige kunne tære, fordi vi lavede gode saversup. Så havde vi sådan en stor steamer, hvor vi kom vand i, og så tog vi en sæk med gul sagogryn op i den, og så nogle flasker, essence i rom, essence. Og jeg sagde med det samme, det vil jeg altså ikke lægge navn til, det kan jeg godt glemme. Men altså, ja. Så det var noget med kvaliteten, det skulle være i orden. Ja. Derfra kom jeg faktisk til en slagter inde i Greve. Der var jeg en halvandet års tid. Jeg synes faktisk, det er meget sjovt. Hos en slagter? Ja. Sådan lidt i lære eller sådan? Ja, eller både og dog. Han havde mig med at køre kokken frem, når der skulle. Fordi der kom jo dengang lidt damer og fine damer, ikke? Og jo finere er, så skulle jeg lige hente kokken, hvis der var en eller anden, de skulle hente. Så det var ligesom, jeg kom lidt op på en pedestal her, men altså, jeg måtte også lave noget, og jeg lærte også noget, ja. Mm. Og så derfra kom jeg så ned til en slagter i Skensved, hvor jeg har været i 7 år. Og der lærte jeg nok, hvad slagterfaget var. Mm. Plus jeg så stod for mad ude i huset, og alt det, hvad der skulle være af tilbredt varer og sådan noget. Ja. Privatlivsmæssigt, der mødte jeg jo Karin. Det gjorde jeg som soldat. Mm-hmm. Og jeg gjorde det faktisk, jeg mødte hende faktisk på Black and White i Haslev. Og Black and White i Haslev, det er et diskotek. Mm-hmm. Og Rusland, det er et sted, hvor man, hvor Klaus og Søvens, alle de der musikkarlere kom og spillede dengang. Mm-hmm. Det var jo det sted, vi kom som unge mennesker. Ja. Og du kunne danse. Ja, men altså, det kunne jeg jo gøre, fordi jeg havde jo også gået til dans som knægt, ikke? Ja. Og har faktisk gjort det altså, med forskellige partnere. Altså, jeg har gået meget til dans. Mm. Men hvad hedder det? Jeg mødte jo så, som sagt Karin på Black and White. Hun kom jo fra Køgeegnen, og jeg kom jo så fra Faxe. Men for så vidt, inden jeg mødte Karin, der var jeg jo som sagt på Klostergården i Rønne, og der havde vi meget det, at vi tog på Black and White. Det var så også sådan, at kokkedrengene, de kunne jo altid besnæres til et eller andet. Kokkene havde aldrig nogen penge, og tjenerne havde altid penge. Sjovt nok. Altså tjenerne, de kunne altid have penge. Så de lukkede altid ind med et par bajere, hvis vi fyldte op, eller en tur til Black and White, hvis vi fyldte op. Så vi knoklede med... Hvis vi fyldte op? Ja, det er øl og vand, når vi skulle ned fra kælderen. Ja, så skulle vi jo bare fylde deres... Som de ellers skulle. Ja, for så de skulle jo fylde op i deres egne skabe, køleskaber, måle alt det, deres sprut og alt det der op, ikke? Men altså, de lukkede også til at... Noget for noget, Og så kom vi så, kørte vi, der, og det, på det tidspunkt kom vi også på Black and White. Og det var dengang, det var kun diskotek. Der var ikke Rusland, det var kun diskotek. Mm. Men vi kom jo op som kokkelærling, og så havde vi tjenerne med. Og tjenerne, de skulle jo spille store slave, så de sagde, vi skal lige have en flaske af et eller andet sprut. Og så når vi ikke kunne drikke mere, så blev der lavet et streg på den her flaske, og så blev den sat op. Så næste gang vi kom, så sagde vi, at vi skal lige have den flaske op, og så kunne vi så tage det. Men det var tjenerne, der betalte det her gilde her. Kan man gøre det her? Nej. det foregår ikke mere. Så jeg var... Men jeg lærte Karin, jeg kendte den vej. Karin var malersvend dengang. Mm-hmm. Og så slog vi og vores folder sammen, og så gik der en rumtid så. Og vi er vel tilbage... Vi er allerede tilbage i 73. Der køber vi faktisk et hus. Og der gik vi jo til Karin og mig til dans. Vi var begyndt at gå til dans hos Indhed Sølling. Og i Solrødder, der gik vi... det var faktisk et af de første år, vi gik til dans sammen. Så en dag, så da vi kom hjem fra dans, så sagde min svigermor... Og jeg boede hos min svigerfar og svigermor. Mm-hmm. For Karin boede op ovenpå, og der boede jeg også. Så sagde hun så, nå... Så sagde hun så, jeg har arrangeret bryllup den 14. december. Hvad har du, sagde hun så? Ja, jeg
arrangerede bryllup den 14. december. Så og det var jeres bryllup? Det var vores bryllup. Og så sagde vi så, vi ville jo nok godt have lidt om sommeren. Ja, det måtte vi selv omsætte, så hvis vi skulle have gøre det om sommeren, så skulle vi gøre hele gården, eller hele gården, der skulle vi støvsuge og gøre rene, og pusse alle udvindingsvinduerne, og ja, vi skulle det hele, hvis det var. Det havde hun regnet med. Men for hun havde bestilt kirkepræster, hun havde bestilt forsamlingshus, hun havde bestilt telt, der skulle være i haven, og hun havde bestilt kogekone, hun havde bestilt musik. Jamen, hun havde gjort det hele. Og det havde du ikke lige set? Det havde vi ikke lige set. Nej. Men lidt bagefter, at vi snakkede om, så kunne vi godt se, at hun ville nemlig ikke have, at vi skulle være flyttet i hus, uden at vi var gift. Mm. Og vi er så jo de her jo efterhånden. Vi er tilbage jo i 72-73, for det var for i hvert fald for forældrene ildestilt, hvis vi skulle bruge sammen på polsk. Polsk, ja. Ja, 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 ja. Så vi blev gift den 14. december. Så, ja. Okay, og flyttede i hus. Karin kunne male, og du kunne lave maden. Ja, så ja. Jeg var så sådan, som lagt det i skændsted, og Karin var maler i køkkenet. Ja. Så fik vi børn. Mm-hmm. Vi startede med, eller vi fik først Claus. Og så et par år efter, så fik vi Signe. Og vi havde så unge pige i huset til at passe de her børn. For Karin gik stadigvæk på arbejde, og jeg gik på arbejde. Og vi kunne ikke se andet, at det var det, for ellers så skulle børnene jo komme hjem uden Karin. For Karin kunne ikke gå på deltid, så der skulle være nogen, der kom hjem og sådan lignende. Mm. Så på et tidspunkt, så begyndte vi at snakke om, at vi ville prøve at have vores eget. Og det var ligesom udgangspunktet, det var, at vi kunne ikke rigtig se, at vi skulle arbejde sammen, og børnene skulle komme hjem med nøgle. Selvfølgelig dengang var der også fritidshjemmer, altså, men ikke så udbygget som det er i dag. Dengang var det sådan... I ville måske også gerne se jeres børn. Ja. Yeah. Vi havde godt nok forældrene, altså Karins forældre omkring os, de passede, men min far og mor dengang passede og sådan. Men udgangspunktet var, at vi prøvede på at kigge efter vores eget. Og jeres eget hvad? Hvad kunne I? Ja, men det var så det, vi så, fordi vi blev så enige om, at vi skulle have, altså igen, nu vi snakker om med pengene, at vi havde jo ikke råd til at gå ud og både købe hus og eje forretning og hele. Og vi blev så enige om, at det nok skulle være syd for Køge. Og så en butik eller et? Ja, nok, det var, vi har aldrig snakket om restaurant. Det var en slagterforretning. En slagterforretning, ja. Okay. Og vi så kom til Stege, det var nok tilfældighedernes spil. Og hvornår gjorde I det? 79. Mm-hmm. 79, så overtog vi slagterbutikken her inde ved siden af. Ja. Og det var en rigtig gammeldags slagterbutik. Mm-hmm. Og det var Ip Petersen, der havde den til mig. Ip var så på år 40 blev syg og lå faktisk, han lå ikke på sygehuset den på nuværende tidspunkt, men var kommet på plejehjem og kom aldrig over sin. Han fik jo en hjerneblødning og skadede den. Og Karin var så med i slagterbutikken? Ja. Vi gjorde forberedende, fordi Karin begyndte faktisk, og inden da vi købte forretningen, så gik Karin på slagteriskolen. Da vi startede her, der var det også begge to, der gik i gang med. Ja. Og vi har så arbejdet samme tid. Ja. Det var i 79, og så i 2002 var det, at I lavede det om til det her støberi. Ja, vi havde jo en gedigen slagterforretning fra 79. 1992. Mm-hmm. Så købte vi jo ejendom her ved siden af. Mm-hmm. Det gjorde vi i 92. Og lavede Stig's House. Okay, Stig's House. Stig's House, det var jo et burgerbar. Mm-hmm. Det var Stig's House Burgerbar, kaldte vi den. Mm-hmm. Og der lavede vi Stig's og burger, og så folk kunne tage med hjem. Og vi havde også lidt plads derude. Der var 20 pladser eller sådan noget, 18 pladser. Men her, hvor vi sidder nu, det er mellem de to huse, nej. Ikke? Nej, det er det ikke. Fordi det er faktisk nede i der, hvor vi har buffeten i dag. Mm-hmm. Der var, caféen, eller stikhavn, ja. Mm-hmm. Fordi det har jo været det er jo to ejendomme, og det er også to forretninger. Så der, hvor disken er i dag, hvor vi har vores kød, mm-hmm. der var faktisk en mur. Okay. Og der skilte forretningen.
så man havde, vi havde to små forretninger, ikke? Mm-hmm. Men med, hvor vi havde adgang til begge forretningerne fra baglokalet fra 92. Mm-hmm. Og så havde vi så den havde vi så fra 92 til 2002. Og så var det, I fandt på det her nye koncept her. Ja. Med støberiet. Ja. Men altså, man kan så sige, at vi havde jo, at vi havde selv ideen, fordi det, der kom sig fra, det var jo, at om sommeren, så lever alle jo godt her, dem, der sælger mad i hvert fald. Og det gør vi også, og vi havde jo faktisk så lavet en gårdhave her, da vi havde Stighausen derinde. Mm. Og her kunne sidde 50 mennesker nok. Så vi havde jo, om sommeren havde vi fuldstændig booket op herinde, ude, når folk sad med på, ja, det var jo almindelige plastikstole og borde, ikke? Altså, som man havde en gårdhave dengang, ikke? Så når det, oplevede også sådan en sommer, hvor lige pludselig begyndte at styrte ned. Og jeg kan huske, der var en dag, det lige pludselig styrte ned. Der sad vel nok 40 mennesker ude. Og lige pludselig stod alle i porten indenfor, alle steder, næsten på toiletterne med deres tallerken, fordi de kunne ikke bare lige finde tørvær. Nej. Og så snakkede vi om, og derfra begyndte vi at snakke meget om, at man skulle overdække, mm-hmm. eller med Porsenia, eller, jamen vi havde mange, mange, mange forslag. Vi havde mange skamysler ved det her, og vi havde også mange snakken om det her, og sådan en dag, så var vi faktisk ude hos Hans og Mone. Hans Olsen. Hans Olsen. Ja. Og vi skulle købe en grill af Hans og Mona. Den ene, som de havde haft stående inde i deres det gamle restaurant. Okay, og vi kommer derud, og vi sidder for en kop kaffe og et stykke kage, og vi sidder og snakker. Også om visioner og sådan forskellige. Mm. Og så får jeg også begyndt at snakke om det her, hvad vision vi havde herinde ved det her. Mm. Fordi at, for mig kunne det være meget interessant. Men vi kunne bare ikke se, hvor vi skal skaffe penge fra. Så siger Hans så til mig, kender du Bent Olsen? Så siger jeg så, ja, det gør jeg. Og nu er vi så tilbage til Black and White. For Black and White havde Bent Olsen på daværende, som vi kom på Black and White. Og, så ham kendte du? Ja, det gjorde jeg af den vej. Yeah. Ikke? Og det er da ikke sikkert, Bent, som måske sådan en klæk som mig, og har kunne huske mig. Men altså, det er så også lige mig, men jeg sagde bare, at jeg på nogle grunde kender jeg godt Bent Olsen, fordi at, vi kom på Black and White meget, og jeg fandt også at få partout-kort, fordi vi havde som gardosar, der går man jo en marts, ligesom garderne gør, mm-hmm. og så får man rikser på. Mm-hmm. Og vi var jo soldat dengang, at kongen havde døde, og vi fik Margrethe som dronning. Så vi havde jo på første havde vi rikser på, og så blev vi opmarseret jo, og så pillede man rikserne af os, og så fik vi riksiner på. Det er sådan et skulderemblem. Mm. Fornemt. Ja, men der går man en tur. Man går sådan en mars på nogle dage, mm. og så får man får ikke noget mad med. Man skal selv sørge for, hvis det, man får noget, så er det rå gulerod, rå kylling, og skal du sørge for det. Eller en dås pølser, du ikke kan åbne, eller sådan noget lignende, ikke? Men, og så efter den her rikstur, så holder man en fest. Og den var jeg som delingens talsmand, der var jeg sat til at arrangere. Det gjorde jeg i Haslev i Black & White. Og dengang havde jeg så lavet Rusland, så vi var faktisk der. Vi var en vel 120-130 stykker. Og efter det, så havde jeg partikort til. Men det var Bent. så ham kendte jeg lidt. Men da han så sagde til ham, kender du Bent Olsen, så sagde jeg ja, og så kunne jeg så fortælle om det der. Så sagde jeg, skal vi prøve at snakke med Bent, for Bent er sådan en idémand, og kommer ned og snakker med mig. Og for Bent er jo gammel møntbo. Hans far har flyttet i Langgade, og mange mennesker kan også fortælle om Bent. Bent blev kaldt Bent Mostert som barn. Mostert? Mostert. Bent Mostert. Bent Mostert, ja. Ja. Okay. Dengang, for mange år tilbage, der var alle Møllenborg, de fik jo nogle kælenavn. Du kan bare spørge Carsten Sørensen, hvem der er med de der lige kælenavn. Men Bent fik vi så fat i, eller det gjorde Hans, og Bent kom herned. Da så Bent kom ind, så sagde jeg med det samme, hvor er støberiet henne? Så sagde jeg, ved Bent, det er revet ned. Det blev revet ned for nogle år tilbage. Og det ligger faktisk herude bagved. Et jernstøberi. Det var et jernstøberi. Ja. Bent troede, han skulle ned og lave et eller andet i jernstøberiet. Så sagde jeg så, ved hvad, sagde jeg så, det er altså revet ned, og det er ikke det, vi skal lave. Mm. Det er her.
Og pengene fandt de også. Pengene var jo så, at Møns Bank var så venlig at låne os, fordi Ben, da Hans Olsen ligesom havde sagt ja til, at jeg skulle snakke med Ben, så havde vi jo så også en plan. Vi var selvfølgelig også spændt på, om det virkede, og om det kørte, om det byggede succes. Det må man da sige, det blev. Det var faktisk jo succes fra dag 1 af. Næsten for meget lige fra starten af, fordi det var helt overvældende, hvordan det fra starten af kørte. Jamen, der er ingen tvivl om, at det blev en stor succes her på støberiet. Og I har også haft nogle prominente gæster, som faktisk går lidt tilbage til din tid som garderhusar. Da dronningen, ja, hun blev så regent, dengang du var inde. Ja. Og så kom hun igen herned på besøg. Ja. Hvornår var det? De kom, da Geocenteret åbnede. Og Geocenteret var 2007, mener jeg. Og der kom hofmarskallen, hofmarskallen, kom jo og skulle se på, hvor dronningen skulle bevæge sig fra og til og sådan. Og de var faktisk, da de havde været ved rådhuset, var de faktisk en tur herinde og spurgte, om de havde måtte besøge os, men det ville jo være prinsen, som ville være den, der skulle ind og besøge det her, men dronningen ville gerne så sikkert følge med. Mm. Og vi vidste det ikke. Altså, det var ikke programsat. Aha. Så man havde jo det sådan sådan lidt ude i det uvæs om det her. Men prinsen og dronningen, eller dronningen og prinsen, de var inde og besøge os. De var inde og spørge, og det første, Henrik spurgte om, det var, hvad er den her forretning så specielt for? Og så skulle jeg fortælle ham jo om det eksotiske kød, vi havde, og på den måde, vi så fremlagde vores kød, og hvordan folk kom og bestilte deres kød. Og I har også noget meget specielt kød. Ja. Krokodillekød. Ja. Hvor får I det fra? Jamen, vi får det fra bestemte steder. Altså, der er nogle firmaer her i Danmark, der hjemtager det, som vi får det fra. En fra Sønderjylland, nogen fra København og sådan. Ja. Mm. Så men det er meget sjovt, og det er også det sjove er, det er, at vi sælger det. Det er ikke sådan, at det bare ligger fremme, fordi man kunne så sige, at vi godt kunne reklamere med det, men vi sælger det simpelthen også. Det går faktisk rigtig godt. Og prinsen var imponeret? Og prinsen var imponeret, ja. Men han smagte det ikke. Nej. Så. Men det var meget sjovt at have. Stig, vi er slet ikke kommet til at snakke om Handelsstandsforeningen, fordi der var så mange andre spændende ting. Ja. Jeg tror, vi skal til at give stafetten videre. Og hvem har du valgt at give den videre til? Jeg har valgt Henrik, og Henrik er jo værten på Præstekilde, den nye vært. Og vi glæder os meget over, at Henrik og Lena har åbnet Præstekilde og ser frem til, at det kommer op og køre. Og ønsker om alt muligt held og lykke. Du har jo haft ham som kollega her lige over på den anden side af gaden. Jeg savner ham også som kollega her over på den anden side af gaden, men jeg ønsker ham stadigvæk held over på den, eller det er på Præstekilde. Så der tager vi ud og overrækker den. Ja, det gør vi. Vi må vende tilbage en anden gang, for du har masser af historier. Tusind tak skal du have.